velkommen til den her video. I dag skal vi lave smoothie. Og videoen i dag kommer ikke til at være noget gymnastik, fordi at jeg har forstået min ankel. Så jeg skal ikke lave gymnastik i dag. Men ja, det kan det heller ikke lige næste uge, vel? Men måske om 2 eller 3 uger. Men vi skal lave smoothie. And I love smoothie. Jeg skal først have noget banan. Og det skal vi lige skære ud, så jeg skal lige have skæret. Okay, så bananen skal vi lige skære ud. Det bliver bare lige sådan en her skære. Sådan der. Jeg ved ikke lige om det er nok, men så skal vi have nogle jordbær. Så skal vi skære dem ud. Cut. Ej. Det ser lækkert ud. Jeg elsker jordbær. Good. Here. Get it back. And that's the story in here. So. Og musikken i baggrunden, det er bare min lille søster og min mor. Ellers til min lille søster, der har musik. Min mor drikker kaffe. Så skal de have lidt mere banan. Jeg kan godt se, der er mere banan, der er jordbær.
skal vi lige have smidt det her ud. Det er bare skræmme. Bær. Vi har fået skåret bær. Så skal vi lige have sat låg på. Og så går jeg lige ud med jordbærne og bananen. Det er sådan der, og så skal vi have noget mælk i. Sådan der. Det dufter allerede godt. Og så skal vi have en meget lille bitte smule sukker. Ej. Det ser lidt klamt ud. Det vil lige smage. Har vi ikke noget citron? 2 sek. Jeg kan finde citronsaften, men jeg kan finde den her. Sådan noget. Frygteligt lille. Se, hvad sagde det så. Der kommer virkelig lidt ud. Kan du prøve at skåle af med? Det hænger bare ud af den. Jeg vil lige smage det. Ej. Det hænger bare sådan. Det smager rigtig godt. Ja. Hvad? Vidst er der? Der er rød, gul, grøn og rød. Det var det smager det godt. Det smager det der, men det der marcipan noget, jeg kan lige prøve at vise, hvordan det ser ud. En ske for eksempel. Det kommer meget det ud. Så sådan her, det ligner lidt sødt. Isterningen er færdig. Så jeg lige været ude af isterningen. Og jeg fandt ud af noget fucking mærkeligt. Altså, hvad er det der? Hvad er det der? Nå, som lige ud. Okay, så der. Så der kommer isterningen. Så skal der bare lige lukke på. Og det skal jeg ikke finde. Jeg tror, det var jeg kunne lukke det der. Fuck, er det lukket? Ej, undskyld, jeg bander. Jeg kan legit ikke finde det. Jeg tror, jeg kan se. Jeg har fundet det. Er det ikke det her?
den skal hen på den hans side. Ikke sådan her. Sådan her. Og så skal jeg lige finde ud af, hvordan af. Så vi skal... Ej, jeg tror ikke, isterningen er blevet det der destroyed. Lidt efter det. Og isterning. Jeg kunne lige se den ploppe sådan op. Isterning. Hvor er du? Den er der. Bro, den er ikke engang blevet destroyed endnu. Det har ikke særlig meget smag. Skal jeg putte mere jordbær i? Det er som jeg lavede lige før. Men jeg skal lige lave den færdig. Nej. Okay, der skal mere jordbær. Jeg tror, der skal mere jordbær i. Ej, jeg kom nu, så jeg kan slå hækken færdig. Okay, jeg har en hele dagen. Okay, Aja. Okay, nu skal vi have det op i den her tingest. Kom her. Okay, jeg skal lige finde et sugerør. Done. Mange klumper.